Godmorgen, Hans. Godmorgen, chef. Hej, mit navn er Ole, og jeg er stifteren af Rema 1000. Min hustru og jeg stiftede kæden i 1948 i Trondheim. Hej, frue. Goddag, unge mand. Altid tilfredse kunder. Alle Rema 1000 butikker drives i dag på franchise-basis. Så fik han travlt. Undskyld, frøken, må jeg lige spørge dig om noget? Ja, selvfølgelig. Hvor tit handler du her? Jeg handler her hver dag. Rema 1000 er mit foretrukne valg. Hvad synes du om vores kvalitet? Jeg synes, der er rigtig gode varer til lave priser. Tusind tak. Du må have en god dag. Tusind tak, og i lige måde. Lad os gå videre i butikken. Vi har 240 butikker i Danmark, samt vores 1600 butikker i Norge, Polen og Slovakiet. Vi er en stor discountkæde. Vi vil være de bedste til det, vi laver. Vi omsatte i 2012 for 72 milliarder kroner. Det er så godt gået. I 2012 beskæftigede vi omkring 34.000 mennesker. Det er vores stærke værdier og vort værdigrundlag, der driver os. Det var lidt om vores historie. Håber I nød det. Tak for denne gang. Ha' en god dag.